Hej og velkommen til Michaels YouTube kanal The Share Finder The World. Så har jeg været inde og kigge på Nordea Bank, og Nordea Bank synes jeg fortsat er en rigtig god aktie. Og en god forretning. De fører sig frem lige i øjeblikket. Der har selvfølgelig været det her med alle banker i øjeblikket, man skal. Det er også derfor de er dumpet. Jeg har fundet sådan en side her, der hedder Derfor brager bankaktierne ned. Det har ikke rigtig noget at gøre med selve aktien, eller selve banken. I kan se, det her er både sket for Nordea, Jyske Bank, Danske Bank, og så denne her, som har været noget problemer med i Schweiz. Den schweiziske bank her. Og I kan se, den står også hernede. Det er reaktionen på, den schweiziske bank har taget et styrt dyk. Og den er simpelthen kollapset, ikke? Ja. Ligesom den bank i over i i Amerika gjorde. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder derovre. Nej, men det er også lige meget. Men I kan jo gå ind her, og så kan I selv se hele vejen ned her. Nordea Bank har faldet faktisk 6,18%. Ikke? Til 77,62. Jeg købte den her i 80. Fordi jeg synes stadigvæk, det var en god forretning. Og den er så faldet her. Og jeg synes stadigvæk, det er en god forretning. Den danske bank vil jeg nok holde mig væk fra. Fordi den, der har simpelthen været så mange lortesager for den danske bank. Den vil jeg overhovedet ikke. Jeg vil slet ikke have noget med den danske bank at gøre. Og Vestas, der er der også en rigtig masse analytikere, der synes, at vi skal købe den. Jeg synes også, at den er rigtig dårlig. Den har haft så mange elendige regnskaber, så jeg synes, den er elendig. Den vil jeg ikke anbefale i hvert fald. Nordea Bank, og så har jeg også hørt noget om Sydbank, også vil komme med noget. Men jeg er ikke helt 100 sikker på med det her med Sydbank. Derfor, jeg har selv Nordea, og jeg tror på Nordea. Og det var jo selvfølgelig her, man kan gå ind her og oprette sig, hvis man er interesseret i det. At få sådan en almindelig bankkonto, det må man jo selv om. Det er jo ikke noget med det at gøre, det jeg vil. Det jeg vil hen og vise jer. Jeg har jo selv købt den heroppe, i de her 80'er her. Og nu har den så lavet denne her dykker. Den har faktisk været nede i 76 i går. Ved 2.50 tiden. Så er den så steget lidt igen. Og den ligger hernede lige nu. Jeg synes da, det var en aktie, man skulle lige holde øje med her til morgen. I dag her, torsdag den 16. Det vil jeg da anbefale, lige at kigge på den. Jeg har selvfølgelig også for the English people found out that what the price is for the stocks for Nordea Bank is $11. You can see now is how here. You can see this is up in 70.62, and I said this is about $7-$8, and I have, and you can see what is this in American dollars. Yes, 11 American dollars. Not too much. No, it's under 100 kroner. Yes, for a stock. Yeah. So we take 5 years. That have been down there, but this. This company is going up again. Yes, they have a good. What is it? Yeah, my English. If you say it in Danish, they have had a very good regnskab, and they have earned really many money. Yeah. Take all. You can see here. It's down now in 76.2, yes. I can set this over to English. I will think this is a good stock to buy, yes. I think for a long time, yes. It's, you can see it's only going up, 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 up. Yes.
Den har been up in March, the 6th March, 89. Yes. And now it's going down på grund af af this yeah. There's a lot of banks that have the problem, yeah. But I will have you self look and follow this stocks, for this stocks is all right stocks. You can take the minus as in this banks, the Danish banks. I don't will take this one. Danish banks is have not good in these 5 years. This is a very, very bad bank. Yes. And you can see here, because of this is all the banks in Europe going down because of this, yeah. And the American bank in the United States, yeah. I wish you this Nodea. I think this a good a promising a good bank to invest in, yes. And I say this also, and 78 crowns is $11, yes. I will go out again. I will have yourself go in and follow them and find out if this is a good buy for you. For me, I think this is a good buy, yes. I trust Nordea Bank, yes. They have a good good economy, yes. And you can self go in and find out, yes. Okay. I go out again to Denmark. Og til jer andre, jeg synes, I skal gå ind og kigge. Altså, Nordea har haft et godt regnskab. De er ikke skyld i alt det her krak og alt det her fis, der kører lige i øjeblikket. Men det er jo bankaktierne, de følger jo det, der sker rundt omkring i Europa. Og nu har den schweiziske bank jo styrtdykket med et krak i dag, ikke? Og jeg vil ikke anbefale den danske bank, fordi den danske bank har kun haft dårlige sager. Og der kommer hele tiden noget op fra muldvarperne, ikke? Altså muldvarperne graver hele tiden noget op. Altså jeg stoler ikke på den danske bank. Altså Nordea, den synes jeg ligger meget stabilt. De følger jo selvfølgelig alt det andet. Og jeg synes bestemt, I skal gå ind og se den. Det kan godt være godt bud på det der aktier, lige pt. Jeg har selv købt den op i nummer 80. Jeg tror, jeg købte den i 83. Og nu ligger den i 77, og den har jo selvfølgelig fulgt de andre, men hvis man tager aktien og følger den, så går den bare stødt opad. Ikke? Det har den altså gjort i rigtig mange år. Ja. Så tager 5 år, så kan I se det her. Vi skal helt tilbage til 20. Så går den stødt opad for 20. Ikke? Så når vi når hen omkring de 22 her, ved krigen og alt det her, så falder den lidt igen. Ikke? Og så stiger den lidt igen. Ikke? Og det var her, hvor jeg var inde og købe den i 82, fordi jeg kunne se den der opstigning. Den var god. Og så kommer det her med den bank der i Europa, i Schweiz. Ikke? Så laver den dykket. Ja. Og det gør de alle sammen. Og jeg tror da helt bestemt, at den skal nok komme op igen, den her bank. Ja, det er jeg helt sikker på, den skal nok gøre. Den danske bank vil jeg nok holde fingrene lidt væk fra, fordi den synes jeg ikke er særlig god. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, den er en fantastisk bank. Ja, det er sådan en... så kører det godt, og så kører det af helvede, og så kører det godt, og så kører det af helvede, sådan går den bank. Og så kommer der en lortesag, og en lortesag, og en lortesag, og en lortesag, ja, for den danske bank. Den giver ingen skid for den bank, der vil overhovedet ikke have noget. Alle jeg snakker med, de flygter fra den. Ja, de vil simpelthen ikke have noget med den at gøre. De har ikke andet, og deres priser, de er helt oppe i vejret, mand. Altså, det er helt sort, mand. Det er kun for erhvervskunder, det er ikke for almindelige kunder. Den danske bank, så nej, hold jer væk fra den. Den er noget værre lort. Prøv at finde nogle af de små banker, de er meget bedre. Ja.
Og Nodea, det er jo et godt mærke. Det er gammel bank jo. Og den har selvfølgelig også haft nogle lorte sager, men slet ikke i samme kaliber. Undskyld. Som Nodea. Eller slutter, som Danske Bank har. Ja, det var det, jeg ville sige. Prøv at gå ind og se på den. Det tror jeg ville være et godt køb. Ja. Men følg den lige. Der kan godt være, der kommer lidt afsmeltninger også fra i dag af. Det ved jeg ikke. Men jeg tror da snart, at den begynder at vippe op igen. Hvorfor skulle den ikke gøre det? Ja. Ha' en rigtig god dag. Og undskyld lige mit hosteri. Jeg fik lige et hosteanfald. Det var lige en kriller, der sad hernede. Ja, den kom lige i vejen. Og til det engelske spil, you must også have a good day, man. Sorry, my English. My English is not so good. I try to find the words. I can tell you, yes. Okay. Have a good day. Hey.